Hjemmesiden Mentimeter.com er et ret stærkt værktøj, når det kommer til forskellige opgaver, som at finde elevforudsætninger, sådan arbejde med for eksempel formativ evaluering under nogle forskellige arbejdsprocesser, og det kan også bare være afsluttende evaluering, og det kan, ja, der findes rigtig mange anvendelsesmuligheder, og det... Det afhænger også lidt af det arbejde, man går og laver, hvilke muligheder man kan se. Men når man har oprettet en bruger og er logget på, så har man sin forside her, hvor man har et overblik over sine præsentationer. Man kan altid nemt klikke og gå ind og redigere videre i en eksisterende, se hvad der er i den. Man kan også herude i højre side for eksempel slette den. Man kan downloade den i PDF-format, så den nemt kan deles med andre osv. Når man skal oprette en præsentation, så sker det her på New Presentation. Man trykker på knappen og skal så give et navn til sin præsentation. Jeg kalder den her for dansk, og inden jeg går videre, så vælger jeg nogle settings. Der er sådan et valg mellem presenter pace og audience pace, og det handler egentlig om, at når der er nogen, der skal svare på de her spørgsmål, man laver, så kan man vælge, om det er presenteren, der skal styre, hvornår folk går videre til et spørgsmål, og hvis det er audience pace, så vælger de selv, hvornår de sådan bevæger sig fra spørgsmål til spørgsmål. Jeg har god erfaring med audience pace i mange henseender. Det er i hvert fald det, det bliver i den her, og så trykker jeg på create presentation. Når jeg har gjort det, så åbner den, og det er sådan et lidt PowerPoint-lignende værktøj. Her i venstre side har jeg slides, og Når jeg er inde i et slide, så kan man ligesom vælge forskellige typer. Der er mulighed for multiple choice og gå ind og skrive forskellige eller skrive spørgsmål og give forskellige svarmuligheder. Det er ligesom indholdssiden. Når jeg går tilbage på type, så kan jeg også lave et image choice, altså som også ja, fungerer lidt ligesom den anden, men bare med billeder. Jeg kan lave overskyer, skaleringer, spørgsmål, hvor svarene bliver samlet, noget point, og ja, der er sådan nogle forskellige muligheder, man kan eksperimentere efter. Det jeg vil prøve at vise som eksempel, det er sådan en oversky, hvor jeg vil give et billede på, hvis jeg for eksempel skulle lave en personkarakteristik i dansk. Jamen, kan jeg vælge at sige, jamen, der skal være tre svaremuligheder. Det kunne også være, at det kun skulle være én, hvis der var mange i klassen. Det må man vurdere lidt, og kan jo styre det efterhånden. Det, jeg kan se her, det er, at jeg har en hjemmeside øverst på slidet, der hedder menti.com, og der er en kode, der hedder 132266. Og hvis jeg hopper over på den side, jamen, så skriver jeg koden 132266, trykker submit, og så vil jeg komme ind og kunne svare. Og den personkarakteristik her omhandler en, der er ung, som er engageret, og vild. Jeg trykker submit, og jeg vil kunne se herover, at min oversky dukker op med det samme. Og når der er flere, der svarer, jamen, så vil der naturligvis komme flere ord. Over i venstre side vil jeg kunne tilføje new slide. Man kan også gå ind og vælge mellem templates, der findes i forvejen. Og se, om det kan give mening. De ligger på engelsk. Men jeg går lige tilbage til new slide, og der vil jeg så kunne vælge bygge nye typer op af spørgsmål osv. Jeg har i gratisudgaven har jeg kun muligheden for at lægge to slides, og jeg kan få et tredje ind en gang ved at invitere en ven via e-mail. Men oftest kan det simpelthen også være helt fint bare lige med et par spørgsmål, eller så må man til pengepungen og betale for sagerne. Jeg går tilbage til min forside, og så kan jeg altid gå tilbage og redigere den. Jeg kan downloade resultaterne osv. Men det er sådan kort fortalt de muligheder, man har herinde, så det håber jeg, I kan se nogle muligheder i og kan få god fornøjelse af sammen med jeres audience, om jeg så må sige. Så
Så ja, rigtig god fornøjelse med det.